maleriet, fordi han synes, det var for tungt, og han synes måske ikke rigtigt, at det lå så godt for ham. Og det er jo også rigtigt. Jeg synes, han har nået sine bedste resultater i akvareller og træsnit. Det synes jeg. Og der blev lavet en bog i 2008. Den står der med, det er Naturens Spejl. Ja. Hvor kan man få fat i den? Den kan man købe her på udstillingen, og man kan købe den i boghandlerne, og man kan få den på biblioteket. Frederiksberg Bibliotek har den. Når udstillingen her er slut, kan man så se billederne andre steder? Nej, det kan man ikke, fordi de er jo alle sammen i privateje, så det bliver svært at få dem at se. Men heldigvis er mange af dem er gengivet her i Naturens Spejl. Ikke alle, men mange af de bedste. Det har været dejligt at stifte bekendtskab med maleren og grafikeren Harald Henriksens fine og stemningsfulde værker. Udstillingen i Møstings Hus kan ses indtil den 14. november. Og hvis man vil se mere til ham, kan man købe bogen Naturens Spejl, som er rigt illustreret og som fortæller om hans liv og hans tid. Når man nu skal i Møstings Hus på Smallegade for at se Harald Henriksens eventyrligt smukke billeder, kan man samtidig få en anden eventyrlig oplevelse. Ude foran Møstings Hus på Andebakkesøen vugger en 5,5 meter høj ælling på vandet. Den er skabt af de to billedkunstnere Bo Mølgaard og Ulrik Lund. De har vundet en konkurrence om at skabe et midlertidigt kunstværk til Andebakkesøen. Et værk, der skulle sætte fokus på de mange muligheder, som det levende byrum skaber. Der kom 32 forslag, og Bo Mølgaard og Ulrik Lund vandt. Ideen til ællingen er H.C. Andersen og den grimme ælling, som eventyrforfatteren selv blev sammenlignet med. Husets ejer i midten af 1800-tallet var gehejmeråd Johan Møsting. Han stod blandt andet for at indstille ansøgere om støtte til studieophold i udlandet for kongen. På den måde har de to kunstnere fået knyttet stedets og søens navn sammen. Den store gennemsigtige plastikælling vil kæmpe med de andre ænder om pladsen i Andebakkesøen indtil den 28. november.